Hey, så er det blevet tid til endnu en update. Udløb sådan en forårsmorgen, hvor vi har masser af solskin på, forhåbentlig også den 14. maj, og bladene er sprunget ud til den tid og så videre. Men det egentlig vil sige, det var, at pladserne er ved at være optaget på masterdistancen, så hvis I skal have en mulighed for at komme med, så skal I nok til at komme ud af starthulen. Og så vidt jeg husker, så er der 2-3 pladser tilbage, så vidt, eller der er jo inde tjek sidst. Efter det så opretter vi venteliste. Men ender med jer til, hvis I vil være sikre på en plads i hvert fald. På Challenge, den korte, der er vi ikke rigtig begrænset af tilladelser osv., så der er en del pladser endnu. Så hvis I har mod på det, jamen, så kan I jo også stille op her. Ellers så går tiden lidt med at kontrolløbe og kontrolcykle og så videre, dele af ruten, og ser meget godt ud indtil videre, synes jeg selv. Jeg har endnu ikke været i vandet, det er der alligevel for koldt til, men det må komme lidt længere hen. Men lige en lille kort update herfra. Hej.